Skønne Nala, hun har haft det lidt svært ved at se andre mennesker, når de har været ude og gå tur. Og det har altså resulteret i, at hun nogle gange har reageret udad på den her måde, simpelthen virket reaktiv. Men der er blevet arbejdet så meget med det. Og jeg har lige modtaget de her fantastiske billeder og videoer og beskeder fra Nalas familie, hvor det er, at de skriver, at det bare går super, super godt. Og der er håndværkere inde ved naboen, som har været der noget tid og arbejdet på en masse ting derinde. Og Nala har bare taget det så fint, at de her håndværkere er gået rundt og arbejdet derinde. Og hun har ligesom vendt sig til, at de er der, og det er super skønt. Og nu er de her håndværkere faktisk kommet ind og skulle arbejde på Nalas hus også. Og der har de så altså sendt den her skønne video, hvor det er, at hun egentlig ligger og kan slappe relativt godt af i den her situation, hvor der kommer fremmede mennesker ind i hendes have og piller ved hendes hus. Og jeg er så stolt af dem. Jeg kunne virkelig ikke være mere stolt. Men prøv lige at se her, hvor godt det ser ud. Har du brug for hjælp med din hund, så kontakt mig lige her ved 4Paws Canine Academy. Og så hjælper jeg jer med at finde den løsning, som passer lige netop jer og jeres hund og jeres udfordring.